Hej, jeg hedder Mikkel. Jeg er kunde i Arbejdernes Landsbank, og det har jeg sådan set været glad for i flere år. Men det at skulle til møde i banken, det er nogle gange lidt besværligt. Enten ligger det i arbejdstiden, så skal du bruge din aften på at indhente det, du ikke fik lavet. Eller også så skal ungerne passes. Det skal planlægges i god tid. Så skal du huske at have alle de rigtige papirer med. Så der er helt sikkert andet, du kunne bruge din tid på. Det ved min bank heldigvis godt. Og forleden nævnte min rådgiver, at bankmødet kunne foregå hvor som helst. For eksempel hjemme hos mig selv. Ja, det var jeg måske ikke helt klar til, men heldigvis havde jeg misforstået hende. Hun talte nemlig om at holde mødet online. Så nu har de sørget for, at jeg ikke skal bruge tid til og fra banken. Og jeg behøver ikke tage fri fra arbejde. Det hele foregår lige her, og jeg bestemmer selv, hvornår det passer mig. Der har vi det. Præcis som aftalt. Ja, hej Susanne. Nej, Anne er først hjemme lidt senere. Vi har aftalt, jeg bare tager det. Og når min rådgiver deler sin skærm med mig, så er det næsten ligesom at sidde til møde nede i banken. Susanne, er du der stadig? Så det, du viser mig, det er, at det samlet set bliver billigere hver måned. Yes, det er godt. Med et online møde i Arbejdernes Landsbank, der får jeg tid til så meget andet godt. Susanne, ja, jeg sender det til dig. Jeg skriver det under. Ja, helt sikkert. Vi tales ved du. Hej.